Og her har vi så en tommelfinger, 43 sekunder efter start. Fuldstændig fucket op. Meget, meget, meget stor skade. Vi har overvejet at udsende et distress call. Ja. News helikopteren var her lige før at filme. Det har nok været det mest dramatiske start i Sjælland rundt de sidste 2 år. Hvor er det klogt sagt, jo. Nu kommer vi. Det er mærke, at rider med bølgen. Og skifer. Det er bare det. Skifer. Efter os. Ja, det både er bagved, stort set. Den ligger helt dernede. Det var ikke så godt. Det er en hvide streg. Det er faktisk den forreste båd. Efter os. Ah, så ligger der godt nok lige en der. Men ham klipper vi ud. Ligesom vi også klipper ham derud. Og vi konstaterer, at vi er forrest i feltet Sjællerne rundt. Nu er der ingen foran os. Skaff det. Ja, det kommer. Ja, det er. Vi har noget i os. Lørdag. Klokken 12. Status der. Røv vind. Trætte gæster. Det skulle ikke noget at sige til. Det er lige til at være søvn af. Der kommer en båd der.